56, der kunne han få stykket to eller måske 3 eksemplarer sammen. Og det ene af de eksemplarer, der ligger til grund for det, nogle eksemplarer han lavede, noget skulle nytrykkes sågar, og noget skulle nykoloreres. Han havde, da Audubon flyttede tilbage til Amerika, så fulgte gravøren og trykkeren Robert Havell Jr., han fulgte med sammen med sit lager. Og det var så det, de solgte ud af. Så hvis man går meget grundigt til værks med det her og kigger på vandmærkerne hele vejen igennem, vil jeg ikke blive overrasket, hvis der er papir, der er nyere end 1838. Men jeg har ikke lavet den undersøgelse. Det tager altså noget tid på 435 tavler. Men jeg vil ikke blive overrasket. Ja. Men koloreringerne, selvom de måske er nykoloreret i 1856, så er det stadigvæk Robert Havell, som var en af de dygtigste overhovedet til den slags. Den er ikke så vellykket. Og det må man vel sige, hvis vi tænker på hvor egen tid, om boken var koloreret i början på 90-talet. Det er ikke så mærkværdigt. Det er ändå nog på noget sæt, så at de her årene er ikke noget særligt mærkværdigt. Oj, kontor. Oj, den är ju klart. Jag fick nästan. Det är en av de stora tavlorna. Jag tror att strutsar inte fanns i Nordamerika. Men det är nästan som man ser bildpennorna. Han har mitt ställ. Oj. Den var klar. Det måste det nästan. Finns garfågeln med i detta verket? Ja, visst. Garfågeln. Ja, det gør det. Har du den i detta bilden? Nej, tror jag inte. En maskin för det här.